Okay, det er mælk, og så skal I Hvilken mælk smage. er det? Minimælk. Bare smag. Hvad er det her for noget? Er du begyndt? Ja. Okay. Nej, hvilken en af den første taler vi? Bare tag den der, så den tog ud Stine så. Hvad er forskel? Okay, hvad findes smager bedst? Den der er sødere. Okay, hvad finder så bedst? Jeg synes, den der er sødere. Ja, hvad finder så bedst? Det ved jeg da ikke. Den Den er har sødere lige en bedre. eftersmag, Okay. den der. Jeg synes, den her. Okay, hvad finder tror I så er økologisk? Jeg tror, den der finder med cool. Jeg tror også, det er den der. Det var rigtigt. Aha. Ja, yoghurt. Nu går det. Hvad for en slags yoghurt? Per Hvorfor tror jeg banan. ikke bare en yoghurt natural? Altså, det Det vil er være... per banan. Den her smager altså ikke særlig godt. Det er jordbær i. Nej, det er per banan to. Den her smager meget af jordbær. Er det ikke rigtigt, Josefine? Der er meget mere sukker i den her. Okay, hvad finder så bedst? Det ved jeg ikke. Jeg har sagt den begge to. Jeg kan bare ikke huske, hvilken mere hvilken nu det er. Jeg synes faktisk, den her smager meget bedre. Okay. Hvad finder tror I er økologisk? Jeg tror, den her ikke er rigtig. Det er rigtigt. Ja, nu filmer vi. Der er jo meget forskel på udseendet faktisk. Altså ingen overdrivelse. Men så er det bare dårligt at skrælle. Ah. Fordi få brænde på. Det kommer til at tage lang tid at kigge på. Men vi behøver heller ikke spise den hele. Men bare en tid jo. Den der er økologisk. Hvilken en siger du? Nej, den. Hvad finder bedst? Den der. Okay, hvad siger du, Sarah? Jeg ved ikke. Jeg tror, den her er økologisk. Jeg ved det ikke. Josefine havde ret. Bare smag. Okay, den her er også meget... Ja. Prøv at se. Okay. Hvad? Det smager overhovedet ikke særlig godt. Den her smager faktisk meget bedre, synes jeg. Men det er også sikkert, fordi de har lagt meget mere saftøl. Okay, hvad finder tror I er økologisk? Jeg ved det ikke. Jeg tror, den her er økologisk. Ja, Du vælger bare det, der smager. det er rigtigt nok. Nej, fordi den her kan man meget... Der er jo sådan mere sukker i, og det smager sådan mere normalt for en. Men det er rigtigt. Se. Ja, Den her var